Hi, Kinemonok, a YouTuber. Me sigues en mi video, se go in a suscribir. I til dagens program, det er, I kender at tegne og læse. Og være kreativ. Nej, bare spørge mig, hvad kreativ. Nej. Det vi så skal lave i dag, det er, vi skal se på barnet. Vi skal se, hvordan barnets liv har det. Om de faktisk er tændende at være det. I pausen er kommet til at være noget slik. Så har vi diskokugler. Og paniebombe. Godt så. Lige nu vil vi skulle lave en YouTube-destruer. Jeg ved ikke, hvordan man laver det. Men nu ved jeg, nu har vi ting. Så nu skal vi måske klædes. Ikke nu, men... Hvis I vil få ud at lave det der, så skal I møde sådan her almindelige læber. Og så tunge. Så når man har to tunge. Ja. Men også det. At hvis du vil komme til, hvis du vil abonnere og subscribe min video, så husk at give et like og sende hjem og gå ned og se, og gå ned og se det til subscribe. Hej.